Dansk Bibliotekscenter blev grundlagt i 1991 og ejes i dag af KL og staten. Det er DBC, goddag. Velkommen til DBC. Mit navn er Mogens Brabrand Jensen, og jeg er administrerende direktør for virksomheden. Ideen med DBC er at gøre det nemt for dig at finde den viden, du efterspørger, eller de kilder til kulturelle oplevelser, som du søger. Og det forudsætter, at man kan søge i de metadata, som katalogiseringen resulterer i. Det er det, vi laver her på DBC, bragt på den allerkorteste formel. Vi producerer metadata, og vi udvikler og drifter søgesystemer. Det vil vi godt vise dig lidt mere om i denne præsentation. DBC's 160 medarbejdere indsamler, bearbejder og udsender millioner af data og informationer i systemer og formater, som gør det nemmere for bibliotekerne og dermed brugerne at anvende dem. Bibliotekerne i Danmark har i årtier samarbejdet på en lang række områder for at skabe kvalitet i formidlingen og et stadig mere effektivt biblioteksvæsen. DBC indgår aktivt i dette samarbejde. Vi udarbejder den danske nationalbibliografi. Her registrerer vi bøger, musik, AV-materialer, internetdokumenter, artikler og anmeldelser fra aviser og tidsskrifter. Alt dette publicerer vi i DanBib, bibliotekernes fælles arbejdsredskab og infrastruktur, og i Bibliotek.dk, som er borgernes samlede indgang til bibliotekerne. DanBib er hovedhjørnestenen i det samarbejdende danske biblioteksvæsen, og derfor naturligt også hovedhjørnestenen i DBC's produktsortiment. Kernen i DanBib er en meget stor bibliografisk database, der rummer 233 millioner bibliografiske poster. DanBib-systemet er udformet med henblik på biblioteksprofessionel brug, altså bibliotekarens, et støtte til bibliotekaren. Men via den brugergrænseflade, der hedder Bibliotek.dk, kan enhver søge i den del af DanBib-basen, som modsvarer materialer, der findes på danske biblioteker, samt bestille de materialer, som man ønsker at gøre brug af. Det er nemt, og det er gratis. Artesis er DBC's formidlingsplatform til bibliotekerne. Artesis håndterer data på tværs af systemer. Det giver den bedste formidling og eksponering af alle bibliotekets ressourcer. Artesis gør det nemmere at være biblioteksbruger og bibliotek. I Gentofte-bibliotekerne der har vi valgt Artesis, fordi vi gerne vil tilbyde borgerne i Gentofte Kommune en brugervenlig grænseflade. Sådan at man med én søgning kan gå ind og finde alle de materialer, der er relevante. Artesis har simpelthen en meget bedre visning af posterne, sådan så man lettere kan få det, man har brug for. Samtidig så vil vi også gerne være med i Artesis, fordi at vi gerne vil være en del af et større fællesskab, som omfatter alle bibliotekerne i landet. I DBC har vi fokus på udvikling og kreativitet. På Filmstriben.dk formidler vi i samarbejde med Det Danske Filminstitut et stort udvalg af animation, kort- og dokumentarfilm samt spillefilm, både nye og klassikere. DBC udvikler og driver Spil og Medier.dk, en hjemmeside, der tilbyder download af spil- og PC-programmer direkte på lånerens egen PC. På Faktalink.dk finder man artikler om alt fra sport, kultur, historie, politik, IT, trends og medier og meget mere. Forfatterweb er et forfatterleksikon over danske og udenlandske forfattere, som omfatter både afdøde og nulevende forfattere. Palles Gavebod er en interaktiv hjemmeside for børn, ejet sammen med de 8 største biblioteker. Her bidrager alle bibliotekerne med materialer om bøger, musik, film, spil og meget mere. Fremtiden tilhører Danskernes Digitale Bibliotek, det projekt, der netop er søsat af KL og Kulturministeriet. Vi er ikke i tvivl om, at DBC kommer til at spille en central rolle i forbindelse med realiseringen af Danskernes Digitale Bibliotek. Vi arbejder i serviceorienteret arkitektur. Det betyder, at resultaterne af vores udviklingsarbejde vil kunne finde anvendelse uden for bibliotekssektoren i snæver forstand. Vi tror meget på nytten i et tættere samarbejde mellem biblioteker, museer og arkiver. Og en fælles udnyttelse af IT-udviklingen mellem disse 3 sektorer vil være et godt sted at begynde et sådan tættere samarbejde.